Hej, jeg hedder Ole, og velkommen igen her til Mad for Diabetikere. Vi er ved at lave chilisuppe, og det er 8 store peberfrugter, det er 8 spiseskefulde olivenolie, og det er 8 hvidløg, og det er 4 rødløg. Så fik I lige den, men opskrifter kan følges på enten Facebook eller Instagram. Vi har nu haft blandingen over her en halv time. Sådan en kvarter med stærk varme og et kvarter med svag varme. Så vil jeg gøre min blender klar. Her ved det, jeg lige sagde tidligere her, det var 1,7 liter vand, kan der kun være i her. Nu skal jeg lige se her. Hvad siger den her? Ah, 400 milliliter. Mere kommer jeg ikke lige første omgang. Fordi vi skal begynde at have det her herop. Men inden kommer vi lige 4 bouillonterninger i. Vi holder lige på låget. Hold for hat og briller. Ja, og så er det, vi kan begynde at komme op i her. Og det var som sagt 8 spiseskefulde olivenolie, 8 røde peberfrugter, 4 rødløg, 8 fed hvidløg, 8 hvid fed hvidløg, 8 peberfrugter, 4 rødløg og 2 chili, som er udkernet. Vi skal have dem udkernet, det skal vi også med peberfrugterne. Væk med kernerne. Ja, så bliver den for stærk. Simpelthen, hvis man putter chilikernerne i. Og så har man jo også dem i det. Der er ikke noget, der bliver sigtet med noget her. Det bliver bare kværnet i blenderen her. Så er der om at holde på hat og briller. Meget gerne kunne være der i det sidste. Inklusiv basilikum. Thank you.
Så gør jeg den her ren imens. Det er en stjernesund suppe. Peberfrugterne er en af de grøntsager med høj C-vitamin. Det bliver så godt nok kørt lidt ned på grund af varmen. Men så er der så hvidløg. Allicin, allein, alidoen og skortinin. Masser af sunde stoffer. Resveratrolen for rødløg gør også, at den kan tåle opvarmning. Rødløg kan godt tåle opvarmning. Det bliver faktisk sundere opvarmning. Det gør hvidløg til dels også faktisk. Så ved vi det. Og plus det smager jo fremragende det her. Det er jo smager jo fremragende den her suppe. Vi skal lige have basilikum i. Jeg tager lige den her. Shit her. Den står her. Jeg er sikker på det her. Jeg vil have det hele i. Den står set. Sådan. Hold op, hvor er der. Nu kommer man til at se sådan noget spændende rød i suppen, og det er altså basilikum. Det skal man ikke være rej for, at det er noget brændt, man kan se, fordi det er basilikumens blade. Skal det jo lige siges, at vi mangler 1,7 liter hvede her. Jeg manglede lige 3, det vil sige, at jeg skal have 3 dl heroppe i. Så passer den. Så får man også det hele med. Det er det blevet en stor portion. Så er vores chilisuppe næsten færdig, så skal den bare stå, og så kan man lave lidt pasta til eller lidt nudler.
Så. Det var det. Hej og på gensyn.